Første Mosebog, 8. kapitel. Da i hu kom Gud Noa og alle de vilde dyr og kvæget, som var hos ham i arken. Og Gud lod en storm fare hen over jorden, så vandet begyndte at falde. Verdensdybets kilder og himlens sluser lukkedes. Regnen fra himlen standsede, og vandet veg lidt efter lidt bort fra jorden, og vandet tog af efter de 150 dages forløb. På den 17. dag i den 7. måned sad arken fast på Ararats bjerge, og vandet vedblev at synke indtil den 10. måned, og på den første dag i denne måned dukkede bjergenes toppe frem. Da der var gået 40 dage, åbnede Noa den luge, han havde lavet på arken, og sendte en ravn ud. Den fløj frem og tilbage, indtil vandet var tørret bort fra jorden. Da sendte han en due ud for at se, om vandet var sunket fra jordens overflade, men duen fandt intet sted at sætte sin fod og vendte tilbage til ham i arken, fordi der endnu var vand over hele jorden, og han rakte hånden ud og tog den ind i arken til sig. Derpå biede han yderligere 7 dage og sendte så atter duen ud fra arken. Ved aftenstid kom duen tilbage til ham, og se, den havde et frisk olieblad i næbet. Da skønnede Noa, at vandet var svundet bort fra jorden. Derpå biede han 7 dage til, og da han så sendte duen ud, kom den ikke mere tilbage til ham. I Noas 640. leveår på den første dag i den første måned var vandet tørret bort fra jorden. Da tog Noa dækket af arken, og da han så sig om, se, der var jordens overflade tør. På den 27. dag i den anden måned var jorden tør. Da sagde Gud til Noa: gå ud af arken med din hustru, dine sønner og dine sønnekoner, og før alle dyr, der er hos dig, alt af kød, fugle, kvæg, og alt kryb, der kryber på jorden, ud med dig, at de kan vrimle på jorden og blive frugtbare og mangfoldige på jorden. Da gik Noa ud med sine sønner, sin hustru og sine sønnekoner, og alle de vildlevende dyr, alt kvæget, alle fuglene og alt krybet, der kryber på jorden efter deres slægter, gik ud af arken. Derpå byggede Noa Herren et alter, og tog nogle af alle de rene dyr og fugle og ofrede brandofre på alteret. Og da Herren indåndede den livlige duft, sagde han til sig selv: jeg vil aldrig mere forbande jorden for menneskenes skyld, thi menneskehjertets higen er ond fra ungdommen af, og jeg vil aldrig tilintetgøre alt, hvad der lever, således som jeg nu har gjort. Herefter skal, så længe jorden står, sæd og høst, kulde og hede, sommer og vinter, dag og nat ikke ophøre.